Indrigs og udenrigs er lagt sammen i Københavns Lufthavn. Så i dag er det slut med den 20 minutter lange gåtur fra metroen eller toget til den tidligere indrigsterminal. Nu afgår alle indrigsfly centralt fra gatesne i den store terminal. I sikkerhedskontrollen er der ansat flere folk, så tjekket i dag sjældent tager mere end 5 minutter. Selv når der er meget travlt, kan alle regne med at være igennem på under 15 minutter. Så i dag kan du komme fra Kongens Nytorv til din gate på ca. 30 minutter. Herfra kan du flyve indrigs til Aalborg, Aarhus, Billund, Karup, Sønderborg og Rønne. Husk, at flyselskaberne beder om, at man skal være ved gaten 20 minutter før afgang. God tur til de 4,6 millioner passagerer, der hvert år flyver indrigs.